Velkommen til en ny video. Klokken er 5:30 om morgenen, og vi er på vej på arbejde. Det er fredag. Det er Upper Body Day. Og musikken spiller. Nej, det gør den faktisk ikke. Åh gud. Jeg har første klient her klokken 6, og så kører de ellers bare fuld skrue ind til klokken 14 i dag. Der skal vi lige have noget at spise, og så skal vi træne. Og jeg tænker at tage jer med på overkropsdag på programmet i dag. Det bliver overkrop 2. Og ja, det er sådan set det, der skal ske i dag. Håber I vil se med. Husk at like videoen, hvis I er fucking nice. Og det er I jo. Og husk at subscribe. Og så er der bare længere tilbage. Og nu den her overdødige video. Godmorgen herfra. De to første, der møder, er selvfølgelig mig og min klient. Kæft, det kan noget. Godmorgen, ven. Ja, det er okay. Jeg kører altså lige en overdød i bæltetaske i dag. Kæft, det kan noget. Har du prøvet den med? Kæft, det kan noget. Velkommen til. Også en her til dig. Nej, hvad er det? Det er de nye. Ah. Det er jo kodeordet for at komme ind så tidligt om morgenen. Det er proviant. Så er vi færdige med klienter. Ikke, Daniel? Done. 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 Ralle, ham med brillerne, har været forbi. Gud, det er dårligt filmet. Med sådan en der til mig. Jeg er ked af, at der ikke er 2 mate. Jamen, jeg er på diæt. Jeg er ked af, at der ikke er 3 mate. Faktisk. Du var overhovedet ikke. Der var 2. Der var 2. Du kiggede ned, og så var du sådan... Nå. Dem skal jeg. Så vil du have en bid af den? Nej, tak. Du bliver så tynd, mate. Jeg bliver helt shredded. Ribbet. Hvor meget har du smidt? 4,5 kilo. På hvor lang tid? For kort tid. Så jeg spiste pomfritter i går. Altså oven pomfritter. Ej, slap af. Spis oven pomfritter. Tak. Oven pomfritter? Ja, bare sådan. Jeg kan jo track de der, man køber ud, vel? Nå. Det her er det bedste stykke kage i København. Det er sådan en, de får i Behind the Homie, hvis I har set den med dagen. Den er rigtig god. Altså den med mig. Mm. Jeg har også ikke kommet ind med Niklas i dag. Bare kom ind nu, men det kan eller den lige. Eller den lige. Du må lige lave noget larm, mate. Jeg skal nok lave noget larm. Altså om videoen, ikke bare generelt. Ja, men jeg forsøgte jo Niklas, altså. Har ikke nogen, der gider se på Niklas, mate? Folk, nej, det er ikke taget mig. Det er bare, der er ikke andet end Niklas på min Instagram. Men, altså, de tror jo fandme, vi er kærester. Er I ikke det? Ja. Skal der, er vi klar, eller hvad? Hvad så? What up, man? Vi har forresten mine to andre træningsmarker her. Vi har Stryns. Stryns på steg. Og Magic Mike, der køres. Så her er dagens træning. Vi starter med noget overhead press og noget pull downs. Og vi skal lave 15, 12, 10, 10. Hele træningen er her, og det bliver overdådigt i dag. Lave myo reps til arme også. Det bliver pissegodt. Men først starter vi med noget overhead press. Alright venner, velkommen til den her commentary. Tusind tak, fordi I ser med. Husk, hvis I ikke allerede har, så husk at like videoen og subscribe til kanalen. Jeg håber, I nyder, det må så være næsten hver anden episode, det her af mit 12-ugers program, hvor jeg viser anden træning. Det her, det er faktisk overkrop 2. Jeg skal nok få filmet overkrop 1 til jer også. Den første fase her har været en akkumuleringsfase, det vil sige, at vi har indsamlet en hel del volumen, og det er derfor, at A-øvelserne, som I kunne se på klippet før, hvor jeg viste hele træningen, at de kører med descending reps, hvilket betyder, at repsene falder fra set til set. Første set er 15 reps, dernæst 10, og så to. Sidste set er 15, 12, 10, 10. Jeg laver stort set altid supersets, så typisk modsatrettede bevægelser, så her ser vi en overhead press og en wide grip pulldown. I næste fase, hvor det bliver en intensiveringsfase, det vil altså sige, at vi kører lidt lavere reps, men højere vægt, der bytter vi ikke overhead pressen ud, men bytter pulldown herud med en pull-up, hvor vi skal køre 5 sæt af 6. Det kommer vi ind på senere. Den her dag er super, super nice. Overhead pressen er faktisk noget, jeg aldrig rigtig har været så pisse stærk i. Niklas, han presser jo fucking 100 kilo overhovedet, så det kunne være et ret nice mål at have. Så jeg glæder mig til at se, hvor mange kilo jeg kan rykke i den sidste fase af det her program, som også er en intensiveringsfase. Gud, det er nogle svære ord.
som egentlig betyder, at det er en styrkefase, hvor vi kører lavere reps, højere vægt. Det er klart, at vægten er en del lavere her i akkumuleringsfasen, hvor det er de her høje reps, men det giver et overdådigt pump. Jeg har aldrig følt mig så stor som efter de træninger her, når vitterlig alt man kører er plus 10 gentagelser, ofte tæt på 15 gentagelser sådan set. Så efter det første superset her af overhead press og pull downs, jamen der føler jeg mig så absurd svulm, at det halve kunne være nok. Det der er nice ved de høje reps, det er at dagen efter er jeg stadigvæk en lille smule øm, men det er ikke ligesom at have trænet tungt og sådan kan mærke hele nervesystemet er træt. Du er øm, men 2 dage efter er du helt frisk igen og klar til at give den max gas til træningen, hvilket er ret cool. Ja, men jeg tror måske, jeg stiger nu. Så du kører 15, 12, 12, 10, eller 15, nej, 12, 10, 10. Så den nummer 2, du sagde? Nummer 2, så 15, 12, 10, 10, ja. Med den samme lave vægt. Færdig nok? Ja. Hey. Der har ikke været nogen feedback på din tilstedeværelse i min blog, så jeg forstår ikke, hvorfor jeg filmer dig. B-serien er de to nye maskiner, som vi har fået i Norge. Det er den her Incline Hammer Strength Press, som er absurd god. Sigter efter en 3 sekunders excentrisk her, og efterfølgende føles mit bryst, som om det er ved at blive revet fra hinanden. Den er virkelig, virkelig god, den her maskine. Og jeg er super, super glad for, at den gode Mark Jespersen har valgt at investere i dem. Det tror jeg, vi er mange nede i Norge, som er super glade for. Ikke så fucking stærk den her, men den er fucking god. Få bygget de største kasser i Norge der. Mit bryst bliver sådan helt flænset i den der. Du har ikke prøvet den endnu? Nej, jeg har ikke prøvet den endnu. Det er Mikkel, der filmer lige nu. Ham vi træner med nede i kælderen. Ham med de største arme i Norge. Jeg har næsten lyst til at måle dine renet. Og det kunne være lidt fedt, hvis de var større. Det kunne være interessant. Hvis du havde større arme i dag, så skulle du se en gorilla, der bare stod her på anden dag. Og så en arm. Stod han bare og lavede curls all day. Bisser og trisser. Virkelig. Så har vi den nye High Row. Det er sådan lidt en hybrid mellem en pull-down og en row, synes jeg, fordi den første del af bevægelsen bliver meget pull-down-agtig, men den sidste del bliver lidt mere row-agtig faktisk. Den er fucking fed, den her. Når jeg kører med 2 arme, så bliver det sådan lidt en blanding af lats og øvre ryg, hvor det bliver meget lats i starten, lidt mere øvre ryg i slutningen af bevægelsen. Hvis jeg gerne vil køre den for udelukkende lats, så er den lidt bedre at køre single-arm, synes jeg. Tak fordi du gør at filme. Selv tak. Selv tak. Hvordan har du det, min ven? Det ser godt, ikke? Det er en god dag. Jeg kunne bare smage kassen. Så. Mærk troværdigheden i det. Okay. Andreas og jeg har lige trænet for nogle timer siden. Ikke? Jo. Og det gik godt, Andreas. Ja, pisse godt. Andreas okay. Er min klient og også personlig træner herude i Nors. Ligesom Mikkel og Bæven. Kæft, vi er mange gode mennesker herude, mand. Vi er rigtig mange gode mennesker. Så hvis I har brug for hjælp, så er det altså herude, det sker. Hvis det ikke er mig, så er det en af de to. Og hvis det ikke er en af de to, så ved jeg ikke, hvem fanden I skulle vælge. For helt andet med, så det ledes, hvor det ledes. Du er god i dag, mate. Tak. Vi træner ben. Dødløft. Hack squats. Hack squats gode som altid. Dødløft for os, okay. Ja. Vi havde en lille kontrovers. Okay. Ja. De er fucking gode, de 2 gutter her, Mikkel og Andreas, 2 af mine klienter, som lige er blevet en personlig træner, mere eller mindre, ude i Norge. Mikkel er lige blevet her efter lockdown, og Andreas han kom ud i Norge faktisk lige før lockdown. Så Andreas han har virkelig kæmpet her, når han kom fra Sats og herud og startede som selvstændig, så han har virkelig grindet her det seneste halve år, lige før lockdown, og så hele vejen under lockdown. Han gør det super godt, og det gør Mikkel sådan set også. Mikkel er i gang med at uddanne sig fys, så han kører selvstændigt ved siden af studiet, hvilket også er fucking cool. Så det, jeg lige så mig lave her, det var, at jeg lavede 2 sæt wire races for, hvad hedder det, trap 3 og så videre. Super nice øvelse. Til sidst sluttede af med det, jeg sagde i starten, myo reps. Myo reps er noget, jeg
typisk kun køre, eller udelukkende kun køre til etleds øvelser. Så det er typisk med arm, men det kan sagtens også være bryst eller ryg, eller forlår, baglår. Det er lidt lige meget. Men præmissen her er sådan set, at vi har det, der hedder et aktiveringssæt. Det er det første sæt, og så har vi tre myosæt. Så vi laver faktisk fire sæt i alt, og jeg tæller volumen som værende fire arbejdssæt, men de bliver lavet på relativt kort tid. Det vil sige, at efter det første aktiveringssæt, der kører vi, eller i aktiveringssættet, der kører vi, som jeg er i gang med her og slutter her, der kører vi 15-20 gentagelser, hvor vi gerne skal vælge en vægt, hvor vi rammer en RIA 1. Det vil sige, at vi kører måske 17 gentagelser, hvor vi kunne have taget 18 gentagelser. Så holder vi 15 sekunders pause, og det er de pauser, jeg så har speedet op her i videoen. Efter den første pause, så går vi så ind i myosæt 1. Og her er der faktisk ikke nogen reps, der sådan er angivet. Vi kører egentlig bare til en RIA 1. Jeg vil sige, at hvis du får, du skulle gerne kunne få minimum 5 gentagelser i alle myosæt efterfølgende, ellers så har det været lidt for tungt, eller du er gået lidt for tæt på failure i dit aktiveringssæt. Men hele ideen med at lave det her er sådan set for at spare tid. Og vi ved, at når vi... I ved sikkert, at når vi kører de her 5-20 reps, så ved I godt, at det er kun de sidste 5, der sådan egentlig brænder. De første 10-15 stykker er egentlig relativt nemme. Så når vi har så kort pause imellem de her sæt, jamen så kommer vi hurtigere til de effektive reps, altså de reps, der giver noget. Og når vi gør det, så kan vi spare en hel del tid, men stadigvæk få samme output rent hypertrofi-wise, som hvis vi havde kørt fire straight sets af 15-20 gentagelser. Så det er hovedsageligt for at spare tid og for at pakke mere volume ind i en træningssession, uden at den nødvendigvis bliver særlig meget længere. Jeg bruger det sådan set til alle type klienter, både folk, der er på et højt niveau træningsmæssigt, og folk, der er nye til træning, mere eller mindre. Så til en meget øvet atlet, kunne det være for, at de kan typisk have nogle lange træningssessions, så for at den ikke bliver for lang, og det ikke går for meget ud over deres præstationer og motivation, jamen, så kan det være en idé at tilføje nogle myo reps, for at det er hurtigere overstået, og deres sessions ikke bliver længere, end de er. Så det er en nem måde at tilføje volumen på, uden at tilføje særlig meget tid til træningen. Derudover så bruger jeg det også på almene klienter, hvor det er typisk mænd, der er de her 40-50-60 år, som måske ikke har brug for at træne arme, når de har en time med mig på gulvet, men de har brug for at lære at squatte eller bænke eller bevæge sig som sådan, men de synes, det er fedt at træne arme. Så bruger vi lige 5 minutter til sidst på at køre myo reps til armene, således de går fra deres session med et ledt pump i armene og en god følelse fra den session. Så det kan sådan set bruges til de fleste klienter, og en fucking fed måde at træne på. Fed trøje, mate. Skal du være med igen, eller hvad? Skal jeg? Altså, nu er du i hvert fald med. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det var nemmere sidste gang, fordi jeg havde en plan om, hvad jeg skulle sige. Okay. Men nu sidder jeg sådan her. Jamen, prøv at keep it real, mate. Det er the realness. Dit hoved kom ikke med. Dit hoved er ikke med. Ja, altså, hele din krop er med lige nu. Dit hoved er ikke med. Altså, folk er simpelthen så skræmte for internettet. Så må de tro, de kan skjule sig. De bliver jo ikke kendte, bare fordi de er med i min. Okay, måske gør de. Men altså... Nu kommer du fandme med. Slap af. Nu er jeg hjem. Jeg kan ikke pakke. Prøv lige. Så det der sker nu er, at jeg er lige færdig med træning. Jeg har lige slået et opdådigt opslag op på min Instagram, som I burde gå ind og tjekke ud. I kan bare like alting, der er derinde og følge mig. Så er jeg faktisk på vej hjem nu. Jamen altså, I alle kommer jo til at se den, for I har et lille håb om, I er med. Og det er I nu. Fedt, mand. Man skulle fandme tro, det var TV2 det her. Det er det ikke. Godt. Kan I hygge jer? Farvel. Farvel alle sammen. Tak fordi I ville se med i dag. Det var husker. Husk at subscribe og like videoen og slå den der klokke til. Er det ikke det, man gør? Ja, nemlig. Godt med. Vi ses. Kæft, fødte YouTuber, mand.